Hej og velkommen til ABUS. I dette lille videoklip vil jeg vise, hvordan man bruger ABUS DDNS-server. DDNS-serveren er gratis, og i og med, at den laver en forbindelse til optageren via MAC-adressen, slipper man for at betale mellem 20 og 80 kroner for en fast IP-adresse. Det første jeg gør, er at gå ind i optageren. Her går jeg ind i konfiguration, ind i netværksindstillinger og ind i håndteringsport. Disse tre port bruger man til at kommunikere udadtil. Man laver simpelthen en portforvarning i ens router. Hvis man ikke er særlig IT-kyndig, skal man have hjælp fra en IT-mand. Vores IT-afdeling har vi fået tildelt 3 port, vi skal bruge. Herefter trykker vi på gem. Optageren vil nu genstarte. I mellemtiden kan vi gå ind på ABUS-server og oprette en bruger med brugernavn, en e-mailadresse og en gentagen e-mailadresse. Vi har læst anvendelsesbetingelserne og trykker opret. Vi vil nu få tildelt en mail med en aktiveringslink og med en adgangskode. Man kan med fordel ændre adgangskoden, når man kommer ind i brugermenuen. Vi trykker på aktiveringslinket, og brugeren er nu oprettet inde på ABUS-serveren. Det første vi gør, er at gå ind i redigere konto og ændre kodeordet til noget mere genkendeligt. Man skal være opmærksom på, at det skal være på minimum 6 tegn, og Æ, Ø og Å kan ikke bruges i ABUS-serveren. Tryk på gem og luk. Og nu vil vi gerne tilføje et apparat. Her tilføjer vi en optager. I apparattypen vælger vi, hvilken optager vi har på netværket. Vi giver den et navn. Det er valgfrit. MAC-adressen finder vi inde på optageren. Vi skal være opmærksom på, at efter vi har fået ændret portene, skal HTTP-porten skrives i søgefeltet også. Ellers kan man ikke få forbindelse til sin optager. Vi logger ind igen. Går ind i konfiguration. Og ind i netværksindstillinger. Her står MAC-adressen. Den kan vi kopiere ind i ABUS-serveren. Apparats brugernavn og adgangskode er de samme brugernavn og adgangskode, som du bruger for at logge dig ind i browsermenuen. Vi trykker på gem. Og det næste har vi gå ind og redigere. Her skal vi igen skrive de porte, vi har lavet portforvarninger. Det var 1029, 3003 og 2002. Det næste vi skal bruge, det er IP-adressen. Der er flere forskellige muligheder at få IP-adressen på. Enten kan man gå ind på ens router og se, hvad den eksterne IP-adresse er. Man kan bruge myip.dk eller myipadresse.com. Den IP-adresse, vi leder efter, er den eksterne. Vi skal bruge den til at få forbindelse for allerførste gang ind til optageren. Når du har fundet den, skriv den ind her. Her trykker vi på gem. For at sikre os, at alle konfigurationer er rigtige, trykker vi på forvaltning. Her skulle vi gerne få kontakt til optageren. Det eneste vi mangler nu, det er at optageren skal vide, hvordan at vi fastholder forbindelsen uden den faste IP-adresse. Altså det vil sige, at den bruger MAC-adressen til forbindelsen. Her går vi ind igen i optageren, ind i konfiguration, netværksindstillinger og DDNS. Her aktiverer vi DDNS, og DDNS-typen skal være ABUS DDNS. Man skal være opmærksom på, at ABUS-serveren står der. Vi trykker på gem, og det er nu muligt at få kontakt med sin optager, uden at bruge den faste IP-adresse. Nu er det muligt at få sin optager ind på sin iPad og sin iPhone, sin smarttelefon eller sin tablet ved at bare at bruge ABUS-serverens brugerlogin.
Jeg har nu vist, hvordan man laver en bruger ind på AO-serveren. Jeg håber, det fungerede.